Det er i dag den 26. juni 2022, og i dag der kan jernbanen mellem København og Roskilde fejre 175 års jubilæum. Det bliver fejret med musik og taler, og selvfølgelig også en køretur med en kopi af Danmarks første damplokomotiv, Odin. Jernbanen mellem København og Roskilde blev indviet den 26. juni 1847. Damplokomotivet Odin var det første lokomotiv, som kunne prøvekøre hele banens længde den 20. maj 1847. Selvom det ikke var Odin, som skulle køre indvielsestoget den 26. juni, men derimod lokomotivet Sjælland, så skulle Odin køre som forløbsmaskine for at gennemkøre hele strækningen, inden selve indvielsestoget kørte med de første passagerer. Heriblandt kong Christian 8. og dronning Caroline Amalie. Dengang var der station i Valby, Glostrup, Køgevejen og Hedehusene. Passagertallet oversteg alles forventninger, og det første år rejste over 260.000 passagerer med jernbanen. I dag ligger tallet på lige knap 2 millioner rejsende om året. Før jernbanen tog det cirka 2,5 time at komme fra København til Roskilde i hestevogn. Med banens åbning i 1847 tog det nu 53 minutter. I dag tager det mellem 19 og 27 minutter, afhængig af hvilken afgang man tager. Tiden 175 år tilbage til år 1847. Det var det år, hvor Carlsberg blev grundlagt, og hvor produktionen af bayersk øl begyndte i Valby. H.C. Andersen han var lige blevet 42 år, og der var stadig 2 år til vi fik grundloven, og ja, 68 år til at kvinder fik stemmeret. Nede på spor 1, der står Odin, og Odin, det var det første damplokomotiv, der satte kursen fra Københavns Hovedbanegård og afsted mod Roskilde i de fine vogne fra dengang med 60-sæder, bygget i England for 4. klasse vognes vedkommende. Der er jo sket meget siden da. Det var damplokomotiver. Jeg tror ikke, at ordet bæredygtighed fyldte meget dengang. Vi er på vej ind i en anden verden nu, hvor vi i DSB kommer til at se en kæmpe omstilling af hele vores produktionsapparat, af alle vores tog. Vi er godt på vej. Vi har helt nye, moderne el-lokomotiver fra Siemens, Vectron-lokomotiver, som er el-lokomotiver. Vi har i løbet af de kommende år leverancer af helt nye el-togsæt, Alstom, Coradia Stream, eller for nu at gøre det lidt enklere, IC5, som de nye tog kommer til at hedde. Efter talerne skulle den første afgang med Odin køres. Transportministeren fik lov til at være lokomotivfører på den korte tur på ca. 250 meter langs perronen på spor 1.
Jamen, du må godt åbne. Resten af dagen og helt frem til klokken 17 kørte Odin frem og tilbage på perronen på Københavns Hovedbanegård med en gratis tur for alle. Desværre findes der intet jernbanemateriel fra 1847. Men det tætteste vi kommer er Grønholtvognen fra 1862, som er Danmarks ældste personvogn. Københavns nuværende hovedbanegård er ikke fra 1847, men 1911. København har nemlig haft hele 3 banegårde gennem tiden, og den første, den lå også her. Dengang hed stationen bare København Station, da den jo var den eneste station i byen. Sporene lå på tværs af, hvordan de nuværende spor ligger, da banen gik igennem det nuværende Halmtorv og Sønder Boulevard. Den lå lige ved siden af Tivoli, der fik lavet et hul i plankeværket, så det blev en forlystelse at se, når togene kørte. Den anden banegård, som lå tæt ved det nuværende Paladsbiograf, blev åbnet i 1864 og erstattede den gamle banegård, da linjeføringen blev ændret til via Frederiksberg, for at banerne nordfra kunne samles. For eksempel havde Klampenborg-linjen også sin egen station. Den stigende trafik gjorde stationen besværlig, da banen gik mod vest og delte sig i flere retninger og krydsede mange gader i niveau og blokerede vejtrafikken. I stedet blev en helt ny og større banegård indviet i 1911. Københavns nuværende hovedbanegård. Nu kom linjeføringen tilbage via Valby, og den anden banegård blev i stedet lavet om til en stor biograf, men skulle rives ned få år efter,
da der blev behov for at bygge en boulevardtunnel mellem Østerport og København for at kunne samle trafikken nordfra. Denne del af banen kaldes i daglig tale Røret, og i dag er den en kæmpe flaskehals med alt for mange tog igennem. Og på strækningen er der ofte daglige aflysninger og forsinkelser. I dag har Københavns Hovedbanegård over 100.000 daglige rejsende og betjener S-tog, Metrocityringen og mange fjerntog. Nu står hele banegårdshallen til en større ombygning og renovering, som skal sikre mere plads for det stigende antal passagerer, der kommer til at passere stationen i fremtiden. Selvom de fleste aktiviteter foregår på Københavns Hovedbanegård i dag, så burde det være Roskilde Station, som skulle have haft al opmærksomhed. Roskilde har nemlig Danmarks ældste stationsbygning. Den er også fra 1847, og siden 1964 har den været fredet. Stationsbygningen er tegnet af L.F. Meyer, som også har tegnet Københavns første stationsbygning. I bygningen findes i dag en 7-Eleven-butik, en mindre café og de sædvanlige billetautomater og rejsekortstandere. Roskilde Remise er også fredet, og det blev den i 1991. Kopien af Odin blev faktisk også bygget her på Roskilde Remise. Og hvor kunne det have været fedt med en længere tur med Odin fra Roskilde Station til Roskilde Remise, og eventuelt kunne få en rundvisning her på remisen. Roskilde Remise er fra 1898, og til en start blev der bygget 8 spor, men i 1920 blev den så udvidet med 5 nye spor. Remisen blev brugt til at opbevare og vedligeholde damplokomotiver. Desværre er der ikke meget aktivitet her på remisen mere. Danmarks Jernbanemuseum har også brugt Roskilde Remise som et værksted, men den er lukket ned, da museet ønsker, at alle aktiviteter skal samles i Odense. I stedet bliver remisen nu brugt til opbevaring af nogle af museets enheder. Den oprindelige remise i Roskilde lå ved Røde Port, men blev nedlagt i år 1900 og erstattet af den nuværende remise i den vestlige ende. På Københavns Hovedbanegård var der i dagens anledning sat store opslag op med historier fra jernbanen. Og DSB havde også udstillet 2 af deres Vectron-lokomotiver. Men i Roskilde var der ikke noget spor af fejring, til trods for at Roskilde er den ældste station. Ikke engang et lille skilt med markeringen af jubilæet var at finde på stationen. Den eneste fejring af jubilæet i Roskilde i dag var, da museet havde arrangeret 2 ture mellem København og Roskilde med MY 1135.
Om 25 år så fylder Danmarks første jernbane 200 år. Tør vi tænke på, hvilken fejring det må blive? Nye regler, nye godkendelser, nyt signalsystem. Altså flere ting, der gør det mere besværligt at fejre noget nostalgi. Og se bare her i Roskilde, hvor man ikke engang har hejst flaget op til dagens begivenhed. I 1997, hvor banen fyldte 150 år, blev det fejret i stor stil med uendelig mange veterantogskørsler mellem København og Roskilde, med mange forskellige materieltyper. Hvad tror I, der sker om 25 år? Eller måske om 100 år? Skriv gerne en kommentar til videoen. Og ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen. Og se gerne flere af mine andre film her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Cardiavasam. Hej.